Halløj, i dag skal jeg spille Blitz Royale på min kanal. Husk at like og subscribe. Jeg vil virkelig kunne lide det, hvis du var. Jeg kan allerede lide alle sammen, der ser med. Jeg vil virkelig kunne lide, hvis du bare lige like og subscribe. Det var meget dejligt. Og så begynder jeg vil i bunden til noget, det bliver sjovt, ikke? Yndlingsstederne hernede. Eller altid P6, så jeg ved ikke, hvad der er. Hvorfor kører bare. Vi håber, jeg vinder den her. Nej, han spørger mig. Ja, kom on. Det vil jeg godt noget hele. Ja, han spørger mig. Kom. Please have healing. Ja. Kom. Så på, jeg vinder. Ja. Altid en healing, men... Skal jeg komme og trykke en side? Okay. Nej. Nej, come on. Nå. Vi ses.